Well, som I nok fandt ud af, så spillede jeg ikke FUT Champions i sidste weekend, for der kom ikke nogen recap-video, men i den her weekend, så er jeg selvfølgelig back on the grind, så i dag skal vi lave et lille recap af min FUT Champions weekend. Som, som jeg kan se på titlen, måske har en lidt trist slutning. Har du, ligesom jeg, også en lille pengepunkt, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på utnice.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Så ja, mine damer og herrer, i dag som sagt skal vi gå det over og egentlig komme ind på lidt, hvad jeg mener med den titel. Og det er der en rigtig god grund til. Lad os lige starte med at tage kig på holdet selvfølgelig, som vi altid gør i de her videoer her. Og det, der er ikke så meget at sige, fordi det er det samme hold, jeg har brugt i en måned nu, eller sådan noget, i hvert fald de sidste 2-3 FUT Champions weekender, måske endda flere. Basically bare fordi, det er bare en god kombination af spillere, jeg har låst i klubben, som jeg lige så godt kan bruge, og så er det basically bare et fucking godt hold, altså de får mig konstant gode resultater i FUT Champions i hvert fald, så jeg er ikke så meget at sige til holdet. Lad os bare komme i gang med kampen i stedet for. Og jeg er ret klassisk, har jeg som egentlig altid bare valgt nogle forskellige highlights fra nogle forskellige kampe, jeg synes der var fede at vise frem. Og det er egentlig bare så I kan sidde og se på det, mens jeg sidder og snakker her. Fordi ja, I sidder nok derude og tænker, jamen Krause, du siger at du vil... Du siger, du er færdig med FUT Champions. Hvor kommer det fra? Ja, nu skal I høre. Basically, så spiller jeg som sagt den her weekend her, og det var bare ikke lige sådan det, jeg havde ikke den samme sådan fede følelse, eller dejlige følelse, eller hvad man skal sige, omkring FUT Champions. Jeg ved godt, for mange af FUT Champions også bare sådan lidt, når der skal overstås, det er sved, det er grind, det er ikke altid super sjovt, der er meget bullshit, der går imod en og så videre. Og det har der også været de andre weekender, hvor jeg har spillet, men der har det ikke gjort mig så meget, for der har jeg alligevel sådan lidt, okay, jeg har stadig nyt det overordnet set, har oplevelsen været god med det. Det var bare ikke det samme den her weekend her. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg sådan skal forklare det, og jeg havde egentlig tænkt, om hele den video bare skulle være mig, der viste sådan highlights fra min weekend, der ligesom sådan underbyggede den her pointe. Men så er jeg også sådan lidt, det er også lidt kedeligt, for jeg sidder og ser på mig, der bare sidder og græder over spillet, fordi det er nok ikke anderledes for nogen af jer. Spillet er fucked. Altså det har det sgu været i mange år, så det kan vi ikke rigtig komme udenom. I stedet for vil jeg bare ligesom prøve at forklare, jamen okay, der er de her ting, der ligesom... Hvordan skal vi sige det? Det der problem nogle gange med FIFA, det er... Jeg spiller også meget, eller ikke rigtig længere, jeg spiller i hvert fald meget engang, for eksempel sådan Counter Strike og sådan noget der. Og forskellen på sådan et spil er, at jamen, jeg er egentlig ikke super god til CS eller noget, til CSGO, men... Forskellen er bare, at hvis jeg spiller det spil, og jeg for eksempel taber, eller altså jeg taber en kamp, eller jeg taber en duel, eller sådan noget i CS, jamen, så kan jeg altid sidde og sige bagefter, okay, højst sandsynligt så er min modstander bare bedre, og det er ikke så meget at gøre ved. Det er ret sjældent, du har den følelse, når du spiller FIFA. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er sikkert mange af jer, der kan relatere derude. Det er sådan lidt, okay, nu spillede jeg den her kamp her, og min modstander scorede sådan 3 mål, der var totalt bullshit, det var rebounds, eller du tackler ham 40 gange, eller du kan ikke få lov til at skifte den spiller, du har lyst til, eller spilleren har været en helt anden retning, der du peger hen. Og det sker for os alle sammen, og det sker bare så tit, at man et eller andet sted sidder og tænker, jamen, den her kamp kunne jeg egentlig godt have vundet, hvis jeg var heldigere. Og det er jo vildt nok at sidde og sige, selvfølgelig der er altid held involveret i et spil, selv i rigtig ægte fodbold er der altid held med, og der er selvfølgelig også i CSGO, men jeg føler bare, at i FIFA er bare problemet, at der er så mange kampe, hvor du er obviously bedre end din modstander, og du ender med at tage, fordi det er som om EA bare bestemt foran, han skal tage kampen. Og igen, det er ikke noget nyt, det har det været siden, så længe jeg kan huske, siden jeg spillede FIFA. Siden FIFA 14, hvor jeg begyndte at spille, hvor jeg begyndte at lave YouTube omkring FIFA. Det er ikke noget nyt som sådan. Men det er bare klart, hvor du spiller et game mode som FUT Champions, der går ud på at vinde så mange kampe som overhovedet muligt for at få de bedre rewards. Så er det meget frustrerende, specielt når man som mig er YouTuber og rent faktisk gerne vil have nogle gode rewards. Jeg kan lige så godt sige med det samme den her weekend her. Jeg gik 11-9. Og det er jo egentlig også det, der er lidt sjovt, fordi de sidste 2 weekender i stræk gik jeg 12-8. Men der var min følelse meget bedre. Så den her weekend fik jeg kun 1 win færre, men jeg følte, at den her weekend var meget værre. Jeg fik også, jeg vil sige, et par free wins. Det gjorde jeg ikke rundt de andre weekender. Den her weekend var jeg også bare, det var mere sved. Altså, der var flere rage quits, der var flere kampe, hvor jeg bare var obviously langt over min modstander. Altså, det var mere tæt, og jeg skulle virkelig sådan... Altså, jeg skulle presse til det yderste for at få sejre i de fleste af kampene i hvert fald. Nu ser jeg det så lige præcis, mens vi viser en kamp mod modstander faktisk rage quit eller andet. Igen, det er også bare mig, der har ligesom håndplukket nogle forskellige kampe. Så ellers, ja, jeg endte jo med at få gode rewards, eller at få en god record, og dermed få gode rewards, men det ændrer stadig ikke rigtig på den der, sådan lidt, som jeg siger, følelse af, jamen okay, jeg har siddet og svedt så hårdt for det her, og er det virkelig det værd? Fordi igen, alt det bullshit, man skal udsættes for, når man spiller FIFA og så videre, og det er jo, hvad det er. Men når det kommer til et punkt, hvor man rigtig ikke synes, det er fedt længere, så er det sådan lidt, skal man så overhovedet fortsætte? Og det er lidt det spørgsmål, jeg har stillet mig selv i løbet af den her weekend her, fordi faktum er bare, det har ikke været det samme. Jeg kæmpede mig bare igennem kampene, og ja, var ikke, det ved jeg ikke, havde den samme, sådan, hvad kan man sige, havde det fedt på samme måde, som jeg måske plejer, hvilket selvfølgelig er super træls og super ærgerligt, men ja, yeah. What can I say? Så jeg vil sige, jamen nu tænker jeg som Krause, okay, hvad skal der så ske? Står du bare med at spille FUT Champions? Jeg vil sige, jeg står der selvfølgelig nok ikke med at spille FUT Champions, fordi det er stadig, altså content, så for eksempel den video, der er stadig rewards og så videre. Men jeg tror, jeg kommer til at tage en lidt anden sådan approach til det i hvert fald, hvor jeg førhen, som nu for eksempel, bare har tænkt, okay, men jeg bygger det bedste hold, jeg har, og så skal vi bare grind for at få det bedste altså resultat nogensinde, og få det bedste reward. Og jeg tror fremadrettet, der er også mange, der har foreslået det her faktisk, og det tror jeg, jeg kommer til at lave måske nogle flere FUT Champions Challenges, ligesom JK og Matt også tit har lavet før. For eksempel har JK og Matt, mener jeg begge to, lavet en Arsenal past and present team, spillet FUT Champions med det. Jeg kunne lave med Chelsea for eksempel, det kræver lige nogle flere coins, hvis jeg skal have et ordentligt hold selvfølgelig, men stadigvæk. Men også bare, altså, det kan være sådan ting som for eksempel, det ved jeg ikke, hvor jeg åbner upgrade packs. Og upgrade packs bestemmer mit FUT Champions hold. Det er der også nogle af jer, der har skrevet faktisk og foreslået før. Det kan være sådan nogle ting, hvor jeg bare føler, fordi så vil jeg gå fra at tage, altså jeg vil tage FUT Champions fra at være den der sådan lidt, fuck det her, og nu skal jeg bare igennem det her kamp, til at være sådan lidt, hey, der er faktisk noget sjovt ved det. Og ikke mindst også det content, der kunne komme ud af det. Jeg kunne faktisk lave noget sjovt content til jer, fordi jeg ved, at der er helt sikkert mange af jer, der vil sætte pris på det. Der er mange af jer, der efterspurgt det. Derfor tænker jeg, men den er måske også egentlig oplagt at gå med. Altså, fordi det bare er lidt et win-win for alle parter involveret. Og så ved jeg godt, jeg synes det er meget hyggeligt at sidde og lave de her videoer, der er sikkert mange af jer, der synes det er hyggeligt at se. Men jeg tror også, det kunne give noget andet til kanalen. Og prøve at lave noget mere sjov content, også fordi nu har jeg selvfølgelig fast editor på og så videre. Og jeg har 2 forskellige editors, og begge af dem vil helt sikkert kunne lave noget fucking fedt ud af sådan nogle kampe der. Hvor jeg rent faktisk måske sad og lavede noget live commentary en dag, i stedet for at bare sidde og kommentere over her. Jeg tror, man kunne lave noget fedt ud af det. Så jeg tror overordnet set, det den følelse, jeg forlader den her FUT Champions Weekend med, det er, at jeg I blev clickbaitet, I'm sorry. Jeg er ikke helt færdig med FUT Champions, men jeg er færdig med FUT Champions på den måde, jeg har gjort det so far. I hvert fald lige sådan for nu, til jeg måske føler, det kan være, det prøv at høre, jeg kender mig selv, det kan være allerede i weekenden, jeg tænker, nej fuck, det var en dårlig dag, vi spiller almindelig FUT Champions. Det skal jeg selvfølgelig ikke kunne afvise, men jeg vil sige ordentligt set, så bliver det nok nogle challenges, jeg prøver at lave, og så kan det være på et eller andet tidspunkt senere i fremtiden, jeg tænker, hej, nu, ved du hvad, nu har jeg sgu fået et bedre hold, nu har jeg fået flere coins, nu vil jeg sgu lige prøve igen, lige at se om jeg kan. Ved sådan rent faktisk få et godt resultat, men fremover vil det skulle bare blive ren hygge og ren mig, der bare pisser rundt i FUT Champions. Det kommer ikke til at gå godt, det tror jeg virkelig ikke, men på den anden side, så vil jeg hellere have det sjovt, men jeg vil hellere få 7 wins, og så sidde og bare grine af det, end jeg vil, igen som jeg har gjort her, sidde og virkelig svede for at få 11 wins, og altså har bare hamret min hånd ned i stolen og i bordet flere gange, og jeg ved ikke hvad, og jeg har været pissesur og dårlig humør. Det vil jeg sgu ikke hellere. Og så kan det være, at jeg får flere wins af det, men man har det ikke lige så sjovt. Så det tror jeg sådan er min overordnede pointe. Men overordnet set igen, altså hvis vi bare lige skal sådan, nu skal vi bare snakke om sådan, den her FUT Champions Weekend isoleret set. Hvis vi lige kommer væk fra alt det andet. Ja, 11 wins. Stadig godt. Stadig nice, og de her highlights, I kan se her, altså det er også et comebacks, der bliver leveret og så videre. Faktisk, det endte faktisk med, også fordi, hvis jeg skal snakke igen over det, så lad os lægge alt det der andet, hvor det var negativitet bag os. Lad os snakke om bare weekenden som den der. Så var den meget blandet, altså jeg starter med faktisk at tage min første kamp, en kamp, hvor jeg var foran. Det var faktisk også den kamp allerede der, så var jeg bare fra starten af, okay, er det virkelig det her, jeg har lyst til? Altså, fordi jeg er foran 2-0, og jeg er foran 3-1, og endda efter sådan 60 minutter ender med at tabe alligevel. Vi modstander og laver comeback, hvor jeg igen bare følte, det var en kamp, jeg ikke rigtig kunne gøre noget anderledes i. Men ellers så går det sådan lidt frem og tilbage. Jeg vinder et par kampe her, taber et par kampe her, indtil jeg lige pludselig finder momentum. Og faktisk ender med at gå, så vidt jeg husker, gik jeg 9-5. Jeg er rimelig sikker på, at jeg gik 9-5 på et tidspunkt, og det var faktisk en decent record. Vi har 6 kampe tilbage. Jeg skal bare vinde 2 af dem for at få 11 wins, som er det, jeg går efter. Jeg skal bare vinde halvdelen af dem, altså 3 af dem. Så får jeg, så udligner jeg min rekord. Og endda hvis jeg går så langt, at jeg kunne vinde 4 af dem, bare 4 af dem, det er jo ikke engang en super stor bedrift. Bare kunne vinde 4 af mine sidste 6 kampe, så kunne jeg faktisk sætte en ny rekord. Jeg kunne komme op på 13 wins. Ja, der skete så det med, at jeg tabte 4 i streg og gik 9-9. Så, og på det punkt var jeg også bare sådan lidt, der tror jeg virkelig, jeg var sådan, okay, nu skal jeg bare igennem de her kampe her. Så hver gang jeg kom bagud 1-0, jeg tror det skete sådan et par gange, hvis jeg kom bagud 1-0, eller i hvert fald 2-0, ud af kampen videre, jeg skulle bare videre. Vi kan faktisk se de to sidste kampe, jeg ender med at spille, at de to kampe, jeg vinder, for at få 11 wins. Jeg går som sagt, jeg har 9-5, går 9-9, tænker okay, fuck den her weekend her. Ender med at vinde de to sidste kampe, for at gå 11-9, så det endte med at blive sådan okay positiv følelse, jeg sad med også, fordi den her kamp især til sidst, det var min aller sidste kamp, og som I kan se, jeg var foran 3-1, jeg fik et rødt kort med Van Dijk lige før I så tacklingen, jeg lavede, for rødt kort, og så går det bare helt gennem, min modstander går op og kommer foran 4-3, og jeg tænker, no fucking chance, at det her, det sker. I min sidste kamp, hvor jeg bare sådan, kom nu, giv mig bare et win, jeg har det mindste været foran. Fair nok, at min modstander bare har smadret mig fra starten, men jeg har været foran i den her kamp her, hele kampen næsten. Jeg skal ikke tage nu. Og vi giver altså ikke op, vi kommer på 4-4 med Nabapé, og så laver jeg lidt hurtige indskiftninger, lidt frem og tilbage, jeg skifter blandt andet en João Félix ind, jeg har ikke Chelsea-trøje på, det var akavet, jeg alligevel João Félix, lægger lige ind til ham, kommer på 5-4, come on man, vi fucking back, og som om det ikke var nok, lad os lige lukke og slukke kampen, og det gør vi altså her til allersidst. Theo Hernandez, stille og roligt, lægger Rea ud på kanten, lægger den ind til João Félix, og prøv at se, hvordan han bare, bum bum bum, leger med bolden, gør det til 6-4, og vi vinder. Altså, og vi går som sagt 11-9, og som I kan se, rewards, det kommer frem her. Vi fik gang 5. Okay, det var meget cringe. Men ja, vi får rewardsene. Så de rewards kommer ud på kanalen i morgen, håber jeg. Jeg er lidt i tvivl faktisk. Jeg satte så meget stærkt, hvor det bliver i morgen. Eller så i hvert fald 100% i overmorgen. Så ja, det kan I glæde til at se, og det var basically min FUT Champions Weekend, så ja, mine damer og herrer, igen, det var sådan lige overordnet set, det endte jo med at blive en god historie, som sagt, fordi jeg trods alt vinder de to sidste kampe, endda en kamp, hvor jeg laver, altså jeg er egentlig foran, min modstander laver comeback, så laver jeg et comeback, ender med at vinde, 5-4, 6-4 var det faktisk i den kamp, og here we are, så ja, lad mig høre, hvad jeg synes omkring det, igen, det var ikke, fordi den her video, det var ikke meningen, den her video skulle være mig, der sidder og tuder, og lavede undskyldning, noget som helst, det var ikke engang rigtig noget med det at gøre, det var mere bare sådan en genuine, sådan mig, der sådan sagde, det her det er sådan, jeg har det med FIFA, det er derfor, jeg kommer til at gøre sådan her, sådan her fremadrettet, og egentlig måske også et oplæg til, at I kunne prøve at komme med nogle forsæt til, hvad I synes kunne være sjovt at se. Nu har jeg selv kommet på 2 forskellige idéer, jeg har selvfølgelig flere idéer, man kunne lave, men I kan altid skrive i kommentarfeltet, så tjekker det ud. Og ikke andet end dem her, så var det for den her video her, tak fordi I så med alle sammen, smid et like på videoen, hvis I nød den, peace out!